Hej, jeg er Alexander fra Balance Kiropraktor i Nyborg, og jeg vil nu give dig et kort overblik over skulderens anatomi, for at du kan forstå symptomer ved ondt i skulderen en del bedre. Hvis du har ondt i skulderen, kan du enten mærke det ved skulderen, eller også i arm eller ved armbevægelser. Det skyldes simpelthen skulderens anatomi, da din skulder er den del af kroppen, som forbinder din arm med kroppen. Anatomisk set består din skulder af knogler, led, muskler, sener, ledbånd og slimsække. Din skulder består af 3 knogler, nemlig kravbenet, overarmsknoglen og skulderbladet. Samtidig er det en muskelgruppe med 4 muskler, som holder overarmsknoglen på plads, stabiliserer skulderledene og hjælper til, når du bevæger arm. Denne muskelgruppe hedder rotatorkaffen og er kendt fra diagnosen rotatorkafsyndrom. Din skulder har 3 led, som sørger for, at du kan bevæge skulderen og arm. Det er det store kugleled, som normalt betegnes som skulderledet. Dette led forbinder din overarmsknogle med dit skulderblad. Skulderledet gør det muligt, at du kan bevæge arm fremad og ud fra kroppen, og at du kan cirkle med arm. Så er det et led, der hedder AC-ledet, og det er et glideled mellem kravbenet og skulderbladet. Dette led gør det muligt for dig at bevæge din strakte arm foran kroppen til den ene side og til den anden side, og at have arm op over hovedet. Derudover findes der AC-ledet, som er involveret, når du sænker skulderen eller rækker tilbage efter noget. Så du kan se, at din skulder er et meget kompleks struktur, og det er rigtig vigtigt at have et godt samspil mellem alle disse dele, nemlig led, muskler, sener, ledbånd og slimsække. De er meget vigtige for at sikre en god og smertefri bevægelse både i skulderen og i armen. Der er også 2 slimsække i skulderen, som fungerer som en slags glidemiddel, som hjælper musklerne. Desuden findes der forskellige flere muskler i brystkassen og overarm, som bidrager til skulderens funktion. Din skulder er det mest fleksible led i din krop. Ulempen er, at der selvfølgelig er mange ting, som kan fejle noget. Det kan være ledbevægelser, som ikke fungerer som de skal. Du kan opleve symptomer som nedsat bevægelighed eller stivhed. Det kan være spændte muskler. Det kan også være senerne, som er irriteret eller som kan blive betændt. Der kan selvfølgelig opstå slidgigt i skulderen. Oftest finder vi slidgigten i det, vi kalder for AC-ledet. Der er rigtig mange strukturer, som kan være årsagen for dine skulderproblemer. Man kan opleve skuldersmerter eller armsmerter, eller du kan også opleve nedsat bevægelighed eller nedsat kraft, når det er noget, som ikke fungerer, som det skal. Og det skyldes simpelthen, at anatomien er meget kompleks og meget skrøbelig. Hos Balance Kiropraktor kan vi finde årsagen til dine smerter eller andre symptomer i skulderen eller armen, og vi kan hjælpe dig med kiropraktiske behandlinger med at komme af med dine skuldersmerter eller problemer.